Velkommen til TVM. Det her det er Lolland Falsters lokal-TV. Og vi starter med et lille nyhedsindslag, for vi skal nemlig kigge tilbage til weekendens helt store arrangement i Nykøbinghallen, Tormasters, det store internationale brydestævne. Og vi kan også afsløre, at vi i sidste udsendelsen viser hele finalekampen med den lokale Rajbek Bisultanov. Og derefter skal vi med til informationsmøde for pendlere og andre interesserede på Lolland Falster. Det var Bane Danmark og DSB, der inviterede. De har fået lov til at låne Guldborgsund Rådhus, og der blev der informeret om de trængsler, som er i vente her i 2020, hvor der vil være lukket mere eller mindre med togtrafikken mellem Ringsted og Næstved i 8 måneder. I dag viser vi første del, og næste onsdag kommer anden del. Og så skal vi til Fejø. Vi skal med til den store musikfestival, og i dag er det en malerkoncert, vi skal være med til. Og som sagt, til sidst viser vi hele finalekampen fra Tormasters. Rigtig god fornøjelse. Og vi starter denne uges anden udsendelse fra TVM op med et lille nyhedsindslag. Vi skal nemlig kigge tilbage til weekendens helt store arrangement i Nykøbing Falsterhallen, Tormasters 2020. Det store internationale brydestævne, faktisk Danmarks største, blev afviklet over fredagen og lørdagen. Der var ikke mindre end godt 150 deltagere fra 18 nationer med til brydestævnet. Der var også flere lokale fra brydeklubben Tor i Nykøbing Falster. Og her ser vi klip fra starten på finalen, hvor Søren Hyllegård byder velkommen. Indimellem var der små underholdende indslag med danseopvisning, men ellers så var det brydning, det drejede sig om. Og i løbet af fredagen og lørdagen havde der været masser af brydekampe på de tre store måtter, som var stillet op i Nykøbinghallen. Mere end 100 frivillige har været med til at få det hele til at fungere, og også fra TVM Multimedieklubben har vi deltaget, for det var nemlig os, der sammen med Tifosport sørgede for videobilledet, så der blev streamet ud til hele verden fra de tre modder. Her kan vi se et klip fra præmieoverrækkelsen. Det var den lokale formand for kulturudvalget, Martin Lose, som delte medaljerne ud. Normalt plejer Tormaster også at foregå lidt senere på foråret, men på grund af, at der er OL i år, var man nødt til at afvikle det allerede her i januar måned, da man ellers er i fuld gang med at træne op til Olympiaden. Og så kan vi jo for øvrigt fortælle, at vi her sidst i denne udsendelse viser hele finalekampen, hvor det også er med den lokale bryder, som bor og træner i det lokale kraftcenter. Han hedder Rajbek Bisultanov og kommer normalt fra Herning Brydeklub, men har boet i Nykøbing i mere end et år. Det kommer sidst i denne udsendelse. Og så kan vi også afsløre, at vi lidt senere på året viser meget mere fra finalekampene ved Tormasters. Velkommen til. Dejligt at se så mange mennesker. Sidste år ved samme tid, der mødtes vi jo også. Og der var for lidt sandwiches. Den her gang har jeg simpelthen bestilt sandwiches. Langt over 100. Vi håber, der dukker flere op nu her. Men dejligt at se, at der er interesse for sagen. Og nu er det jo ikke den her bro, som der er vist her, vi skal tale om i dag, men Femern-projektet som helhed. Og der er jo repræsentanter til stede fra både Bane Danmark, DSB, Movia, Lokalbanen og også vores nye pendlerformand, så der bør være alle muligheder for at få en god dialog. Min eneste opgave i dag er sådan set at byde velkommen og lægge hus til med sandwiches og prøve at sørge for, at jeg føler, at jeg er godt til rette. Så jeg kan jo selvfølgelig, hvis der skulle være et enkelt spørgsmål til kommunen, svare på det. Men ellers er det klientelle herovre, som står for skud i dag, og det er dejligt, at man sådan kan være lidt på sidelinjen. Der er ingen tvivl om, at pendlerlivet det er barskt i øjeblikket. Og især med de seneste udmeldinger, der er kommet. Og vi gør jo selvfølgelig fra Guldborgsund Kommune sammen med de omkringliggende kommuner, hvad vi overhovedet kan
for at det her det skal glide mest gelind. Vi kan ikke flytte bjerge, og der er jo på, på alle områder forklaringer på det. Jeg skal sige, at vi har et møde, de fem borgmestre i området med Bane Danmark her den 27. januar, hvor vi skal drøfte de seneste forsinkelser. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi er alle ramt, men især Næstved, hvor Udlændingsstyrelsen vi flytter til i perioden, føler sig særlig hårdt ramt. Eneste lyspunkt for at blive terminologien for enden af tunnelen, det er jo, at det bliver langt bedre. Så det skal også være med de positive ord, at vi indleder mødet. Men jeg tror, at vi giver ordet til dig, Tanja, hvis du vil sige noget. Og ellers hjertelig velkommen til. Og der er masser af sandwich. Jamen, velkommen også her fra min side af. Det er det første møde, jeg er med til. Og jeg er blevet kastet ud i det her for godt og vel måneds tid siden, halvanden måned er det efterhånden. Og det, jeg synes, det er vigtigt at komme med og vise, at der er også en repræsentant, der taler i jeres sag. Fordi det, der er vigtigt for mig at sige her i dag, det er, at I kan altid komme i kontakt med mig. Hvis der er nogen, der har brug for en mail eller telefonnummer noget direkte, så gør I det. Og ellers så er jeg på de berømte sociale medier altid. Men jeg er også meget god til at komme ud og tage en kop kaffe med dem, som har brug for en anden snak, end bare noget, der kan foregå skriftligt. Så I er hjertelig velkommen til at kontakte mig. Hvad hedder du? Jeg hedder Tanja Beckmann Sørensen, det glemte jeg at sige, det må I meget undskylde. Jeg har pendlet nu i en meget kort periode, men jeg har pendlet tidligere. Og jeg har boet her i Guldborgsund Kommune i 12 år. Jeg er tilflytter og kommer fra flyttet hertil fra Aalborg, men jeg kommer oprindeligt fra København. Tak. Mit navn er Claus Jørgensen, og jeg er projektdirektør i Bane Danmark. Jeg vil fortælle om selve anlægsprojektet, og DSB vil fortælle om, hvordan trafikken kommer til at køre, specielt i den periode, eller den periode, hvor vi har lukket for togtrafik mellem Ringsted og Næstved. Men jeg tænker lige at starte med at præsentere os, der er til stede. Tone? Ja, Tone Bispeskov, informationschef i DSB. Jeg hedder Maja Hedegaard, jeg koordinerer sporarbejder i DSB. Blandt andet mig, der laver de trafikale overblik til, hvordan vi skal køre og kan køre. Og det er så Møller fra DSB, og jeg har togbussen at gøre. Allerførst har jeg en meget lang tidslinje her, for det her projekt, som vi snakker om her, har jo en meget lang historie. Og helt grundlæggende så er grundlaget tilbage fra en traktat mellem Danmark og Tyskland fra 2008, som egentlig omhandler den faste forbindelse over Femern Bælt, men som også omfatter landanlæg både på den danske og på den tyske side. På den tyske side, der omfatter det opgradering af jernbanen fra Lübeck til Rød eller til Puttgarden, og også noget opgradering af motorvej. Tilsvarende på den danske side, der opgraderer vi jernbanen fra Rødby til Ringsted, og motorvejen på Lolland bliver også opgraderet, i hvert fald en lille smule. Så det er et meget, meget stort projekt. Det samlede projekt, der er vi oppe i størrelsesorden mere end 60 milliarder kroner, der bliver investeret i den her korridor. Så det er en historisk investering, der bliver gjort. Projektet har haft en lang levetid indtil nu. Projekteringsloven blev lavet i 2009, og efter det var der diverse høringer, holdninger til projektet kom frem, og hvor projektet blev justeret på baggrund af offentlige meldinger, skulle jeg sige. I 2013 blev der taget en vigtig beslutning for jernbanen. På det tidspunkt der blev det besluttet, at jernbanen skulle opgraderes til 200 km i timen, blandt andet af hensyn til jer pendlere, for at I kan komme hurtigere frem og tilbage. I 2014 der gik vi i gang med arbejdet med hernede så småt, primært her på Lolland og Falster, hvor vi gik i gang med at bygge broer. I 2015 der fik vi selve vores anlægslov, og det er sådan set den, der er det formelle grundlag for alt det, vi laver. Og endelig i 2016, når vi snakker de store beslutninger, så fik vi en beslutning om, at vi måtte gå i gang med at bygge på det tidspunkt. Og det er jo rent set kun os på jernbanen, der har fået lov til at gå i gang med at bygge på det tidspunkt. Ventede man stadigvæk på tyske miljøgodkendelser af tunnelprojektet. Så det var jernbanen, der fik lov til at bygge i en tofaset udrullingsplan. Den vender jeg lige tilbage til.
Hvorfor gør vi det? Jo, vi gør det for at få væsentlig større kapacitet på jernbanen. Det giver mulighed for, at vi kan køre flere tog. Vi skal nok ikke forvente voldsomt mange flere passagertog, men der kommer i hvert fald en del godstog, der kommer til at køre den her vej. Til gengæld så bliver rejsetiderne sat meget ned i forhold til dem, vi kender i dag. Og når vi er hernede, så er det i størrelsesorden en halv time, I kan skære af den rejsetid, som cirka er den rejsetid, I kender i dag. Så det er virkelig en stor gevinst, og nu siger jeg en halv time, så er det i forhold til København. Nu afhænger det selvfølgelig af, hvor man skal rejse ind. Hvis man kigger den anden vej, når vi er færdige med det hele, tunnelen er åben, så kan I komme her fra Nykøbing til Hamborg på under 2 timer. Så det er virkelig nogle gevaldige rejsetidsgevinster, der kommer. En af de ting, som giver gevinster for hele landet, for hele Danmark, det er, at godstogene kommer til at flytte herned. Og det giver altså noget kapacitet frigivet på henover Storebælt, henover Fyn, så der rent faktisk kan køre flere tog fra København mod Fyn og Jylland også. Så det er hele landet, der faktisk får gevinster af det her. Så har vi skrevet flere tog til tiden, det kan vi godt love, for vi får dobbeltspor hernede, så togene skal ikke holde og vente på hinanden, dem der kører hver sin vej. Og endelig, som en af de gode ting også er, at vi elektrificerer banen, så noget af det, den forurening, der kommer fra diesellokomotiverne i dag, den forsvinder, og så forhåbentlig, så trækker vi også flere passagerer og mere gods over på jernbanen, så vi fjerner noget af den forurening fra vejene. Projektet, helt overordnet set, går på, at vi opgraderer sporene hele vejen fra Ringsted til Holeby. Det er en strækning på ca. 115 km. Fra Vordingborg og sydpå, helt ned til Holeby også, der bygger vi et ekstra spor. I dag er der kun et spor, og det er noget af det, der netop giver udfordringerne med, at togene skal mødes. Vi bygger et ekstra spor, så der er 2 spor hele vejen. Vi opgraderer som sagt til 200 km i timen hele vejen med nogle enkelte undtagelser. Blandt andet her i Nykøbing Falster, der holder vi fast i de 120 km i timen, der er gennem stationen, for vi regner med, at alle tog kommer til at standse her, så giver det ikke så meget idé at køre hurtigt igennem. Vi bygger nogle nye overhalingsspor for godstog, sådan så de hurtige passagertog kan komme udenom godstogene, og det gør vi ved nord for Glumsø, ved Orehoved og også ved Holeby på Lolland. Undervejs så har vi fat i mere end 100 broer, som skal bygges op. Når jeg siger skal bygges op, så har vi faktisk, er vi efterhånden allerede så langt, som vi har ombygget de fleste af dem. Og vi skal ombygge også de fleste af stationerne på strækningen. Der er vi også godt på vej, og der kommer, når vi får lov til at bygge på Lolland, så skal vi også bygge en hel station. En helt ny station nede ved Holeby, som skal erstatte den nuværende Rødby Færgestation. Og som noget af det, som også kommer til at batte, det er, at vi får et helt nyt signalsystem. Jeg tror, vi kommer til at snakke lidt mere om signalanlæg i dag, men der kommer et helt nyt signalsystem, og vi får elektrificeret banen. Det samlede budget for jernbaneanlæggene alene er ca. 9,5 milliarder kroner, og lige for øjeblikket i de her år, der bruger vi ca. 1 milliard kroner om året på det her projekt alene her i landstinget. Nu nævnte jeg en tofaset udrullingsplan, som blev besluttet i 2016, og den går på, at vi starter med at udbygge banen fra Ringsted til her til Nykøbing Falster, og det er sådan set af hensyn til jer pendlere, for at I får de gevinster af det her anlægsarbejde så hurtigt som muligt, for at I skal vente på, at vi får bygget tunnelen. Så egentlig, de egentlige anlægsarbejder, dem er vi færdige med herned til i 2021. Og tilsvarende elektrificeringen er også godt på vej. Vi får elektriske tog fra Ringsted til Næstved i 2021. Og så i 2 år efter, i 2023, så kommer de elektriske tog helt her ned til Nykøbing. Og når det først er i 2023, så hænger det sammen med, at den nye Storstrømsbro skal være færdig, inden vi kan køre elektriske tog herned. Det er den altså i 2023, så med udgangen af 2023, så kan der også køre elektriske tog til Nykøbing Falster. Fase 2 er strækningen hen over Lolland. Og den har vi ikke en tidsplan på nu. Den skal være færdig, inden tunnelen åbner, men hvornår præcis den skal være færdig, skal besluttes politisk. Og så kommer vi til det alvorlige af det, for det er faktisk nogle meget store arbejder, vi skal lave, og de arbejder, vi skal lave, de kræver, at vi i perioder kommer til at lukke for togtrafikken. Dem, som pendler til daglig, har allerede mærket det ganske alvorligt, specielt her i 2019. Hvor vi havde lukket her fra Nykøbing og hele vejen op til Næstved i en lang periode. Og vi har også haft en periode i 2018, hvor vi har haft lukket mellem Orehoved og Nykøbing Falster og helt faktisk ind til Rødby.
Men vi har stadig 2 år endnu, hvor vi virkelig skal arbejde igennem. Og i år 2020, der er det altså mellem Ringsted og Næstved, vi arbejder. Og vi skal arbejde og have lukket banen i 8 måneder på den strækning. Det er en lang periode, og som borgmesteren sagde lige for et øjeblik siden, så er det faktisk længere tid, end vi egentlig havde regnet med, da vi var her for et år siden. Og det tænker jeg lige at give et par ord med på vejen, hvorfor det er, at den her periode er blevet længere. Det, der egentlig gør, at perioden er blevet længere, det er, at vi simpelthen mangler nogle tekniske eksperter. Vi har ikke så mange af de eksperter, som kan arbejde i vores sikringsanlæg, og som kan lave de endelige sikkerhedsmæssige godkendelser til allersidst. Jeg har et par billeder med af de systemer, vi har hernede, og de systemer, det er altså dem, vi skal have i drift igen, når vi er færdige med at arbejde i år. Det øverste billede til højre, det er fra vores fjernstyringscentral her i Nykøbing Falster. Jeg ved ikke, om man kan fornemme på billedet, men det er ikke helt nyt. Det er faktisk nærmere 60 år gammelt, kan det passe. Det er fra starten af 60'erne. Så det har en alder, hvor vi faktisk ikke kan bygge om i det. Så når vi er hen og pille i det, så er det virkelig noget, vi skal være meget forsigtige med. Nedenunder, der er et billede fra et af vores sikringsanlæg. Sikringsanlæggene har vi nogle forskellige typer af sikringsanlæg i Danmark. Og det vi har her, det er et af dem. Sikringsanlæggene består af rigtig mange ledninger og rigtig mange relæer, som man måske kan fornemme med billedet. Og de er altså heller ikke særlig nye, de er også nogle gamle anlæg. Så dem, der virkelig har den yderste kompetence på det, og dem, som skal sikre, at de virkelig er sikre, det er jo det, der er meningen med sikringsanlæg, det er dem, der garanterer for sikkerheden på banen. Dem er der ikke så mange af. Og dem skal vi selvfølgelig udnytte allerbedst muligt, for vi har rigtig mange ting, rigtig mange aktiviteter i gang på jernbanen lige for øjeblikket. Det er ikke kun på den her strækning, vi har mange arbejder, det er nærmest over hele landet, at jernbanen er en stor byggeplads. Så vi har rigtig mange projekter i gang, hvor det hele skal gå op i en højere enhed. Og det kræver simpelthen, at vi har, at vi nærmest lang tid i forvejen laver en meget detaljeret tidsplan for de enkelte specialisters arbejde, når vi snakker de her sikkerhedsspecialister. Dem har vi så ikke så mange af, så derfor har vi været nødt til at forlænge vores arbejde her i år, for at få hele det puslespil til at gå op. Man kunne så spørge sig selv, hvorfor er det, at vi ikke bare har skubbet de arbejder, som ligger hernede, sådan så, eller parallelt forskudt det, så det passede med det tidspunkt, hvor de her specialister var til rådighed. Men det har desværre ikke været muligt. Der er rigtig mange, som sagt, arbejder i gang. Nogle af de her arbejder, vi har i gang, er vejrafhængige, så dem kan vi ikke bare skubbe ind i vinterperioden, så vil den forskydning blive meget lang. Udover det, så har vi nogle specielle maskiner, vi skal bruge. Det er også nogle maskiner, som der ikke er ret mange af. Nogle af dem kan I se på billederne her også, de har været hernede tidligere. Og det er nogle, man også reserverer meget lang tid i forvejen. Det er nogle få maskiner, som faktisk kører rundt i hele Europa, så de er afhængige af alle de projekter, der foregår rundt omkring i Europa. Så alt i alt, alene på det område, er det meget, meget vanskeligt at flytte på tiderne. Og endelig så er der jo alle de andre projekter, der kører. Hvis vi går hen og skubber projektet hernede, så skubber det også på de projekter, som ligger bagved, og dermed får vi en dominoeffekt på alle de fordele, vi sådan set arbejder hen imod at få på jernbanen. Jeg ved godt, det er en hård periode, som alle pendlere er igennem, men som Tony sagde lige til at, som borgmesteren sagde til at starte med, så er det altså nogle rigtig store forbedringer, som er på vej. Så vi har lige et par år her, vi skal igennem, som ikke er særlig sjove, men det bliver godt bagefter. Så har jeg lige et par billeder med af, hvordan og hvor langt vi er kommet, for vi er faktisk kommet rigtig langt allerede. I 2019 arbejdede vi rigtig meget mellem Næstved og Nykøbing Falster, og billedet øverst til venstre, det er taget fra, det er ved Lundby, taget her lige før jul, hvor vi faktisk er færdige med den nederste del af arbejdet, alt der ligger under sporet og på sporet. Vi er også godt i gang med at sætte kørestrømsanlæg op, og det vi kunne se, når vi kører med toget i det daglige. I løbet af nogle få måneder, så vil det også være trukket ledning, så det ser faktisk ret færdigt ud. På billedet for neden til venstre er et af de andre store projekter, vi har haft gang i, det er den nye bro over Madsen Sund.
Den kan man se til venstre i billedet. Den gamle bro kan man se til højre. Og den nye bro over Masnedsund, den blev også helt færdig og i brug taget her henne i september måned. Øverst til højre, der er et billede fra Masnedø, hvor man har den gamle Storstrømsbro ligger op til venstre. Men på, her på Masnedø kan I se, der er spor over til højre, som nærmest kører ud i ingenting. Det ser ud som, den kører ud i vandet. Det er gjort klar til, at den nye Storstrømsbro kommer, så når den nye Storstrømsbro er klar, så fortsætter vi faktisk lige ud, der hvor sporet ender. Og nederst til højre, der har vi et billede fra Orehoved, hvor vi har bygget et af de her overhandlingsspor for godstog, det der ligger i midten. Men Orehoved station, den er også ved at være færdig til fremtidens tog. Og det vi så skal lave nu, og i hvert fald i de kommende måneder, frem til at vi starter vores store sporspæring, det er for det første kørestrømsarbejdet mellem Næstved og Vordingborg. Det gør vi færdigt. Og vi laver også kørestrømsarbejde mellem Orehoved og Nykøbing Falster på det eksisterende spor. I kan se billedet nederst til venstre. Det er taget ud ved Bangsebro. Der kan I se, der ligger nogle fundamenter til kørestrømsanlægget. Og inden længe så er der også sat kørestrømsmaster op der. En anden vigtig ting, vi skal lave her i foråret, det er nyt spor. Her sidste år gjorde vi klar til at lægge det nye spor. Så det nye spor, det vil sådan set blive lagt her i foråret. Så når vi kommer hen mod sommer, så ligger der faktisk to spor hele vejen fra Orehoved til Nykøbing Falster. Så skal vi bare have sluttet dem til. Og endelig, så skal vi have lavet nogle støjskærme syd for Næstved. Når vi så kommer ind i den store spærring, så er det nok primært, eller det er primært på strækningen mellem Ringsted og Næstved, vi arbejder. Og på den strækning har vi cirka det samme stykke arbejde, som vi havde mellem Næstved og Nykøbing Falster i 2019. Vi skal bygge en hel del broer, fire helt nye broer, og så er der renovering af en del af de gamle broer på strækningen også. Alle de broer, der bliver arbejdet på, det er dem, der ligger under sporet, altså det, vi kalder sporbærende broer. Så skal vi lave jord- og afvandingsarbejde hele vejen. Vi skal lave nyt banetracé. Når vi er færdige, så har vi bygget cirka 6 km helt ny bane deroppe. Og plus vi har rettet nogle kurver ud rundt omkring langs med strækningen af hensyn til de højere hastigheder. Og vi har forbedret underbygningen, sådan så vi kan køre med højere hastighed. Glumsø station bliver bygget helt om. Der kommer nye perroner, og det bliver et arbejde, som kommer til at minde om det, vi lavede i Eskilstrup i 2018. Så når vi er færdige, så kommer Glumsø station til at ligne Eskilstrup. Vi har sporarbejder også på hele strækningen. Vi skal skifte skinner ud hele vejen, og plus selvfølgelig, at vi skal lægge nyt spor der, hvor vi ændrer på sportræsset. Så har vi sikringsanlægget. Der skal vi arbejde både på Næstved station, på Ringsted station og på selve strækningen. Oppe i Ringsted, der skal vi lave en ny tilslutning herned mod Næstved og Nykøbing Falster. Og alt det skal slås sammen i det nuværende sikringsanlæg, og vi skal tilsvarende opgradere stationen op i Ringsted med nogle flere sporforbindelser ud mod den nye bane mod København. Så det er et rigtig stort stykke arbejde, der er i sikringsanlægget i Ringsted. Vi går også i gang med at lave kørestrømsanlæg, så når vi er færdige her om et års tid, når vi er helt færdige med det, så er det tæt på, at der kan køre elektriske tog til Næstved i hvert fald. På den her strækning skal vi også lave støjskærme. Og så som en lille punkt til for neden, så har vi et stykke arbejde her i Nykøbing Falster. Jeg vender lige tilbage til det. Vi har et stykke arbejde her i Nykøbing Falster, hvor vi sådan set begynder ombygningen af af stationen heroppe. Det gør vi i gang med omkring 1. august, og så kører vi derfra, indtil vi er færdige med ombygningen af hele Nykøbing Falster station midt på 2021. Så det er rigtig mange arbejder, vi skal have gennemført her. Jeg har lige et par billeder med af noget af det, vi skal lave deroppe. Det her, det er Glumsø, og der kan man se det nye sportræsæt. Der er jorden gjort klar til noget af det på den nederste del her. Men på stykket, som ligger tæt på den eksisterende bane heroppe igennem byen, der bygger vi helt nyt sportræsæt, og selve stationen, som ligger der, den bliver bygget om. Og tilsvarende i sydenden af byen skal vi også bygge en cirka kilometers ny bane dernede. Det her, det var det billede syd for Glumsø, hvor vi fjerner den eksisterende bane her og bygger faktisk et helt nyt tracé lige der. Og det er rigtig meget store mængder jord, vi skal flytte for, at det kan lade sig gøre. Og så har jeg et billede med her fra Nykøbing Falster. Det vi starter med
i sommeren 2020. Det er det hjørne af stationen, som ligger her. Det er det sydøstlige hjørne, hvor vi bygger om der. Og så når vi så er færdige med det hen i starten af 2021, så fortsætter vi med resten af stationen. Det er også et stort sporarbejde, der skal laves inde på stationen. Og netop arbejderne på Nykøbing Falster station skal udføres, mens der kører tog dernede, så der er lidt kompliceret logistik omkring det. Så havde du et spørgsmål? Lige hurtigt et spørgsmål. Kommer der så en ned igennem Ringsted, eller er det lidt af smuldre? Ja, lige omkring Ringsted, det er jo sådan set en lille krølle, fordi der har tidligere været forudsat, at der skulle laves det, der hedder en niveaufri udflætning, sådan så togene kan komme ud af Ringsted uden at skulle krydse over alle sporene. Det projekt det er lige startet op igen, fordi det har ligget stille i en længere periode, men der skal gøres et eller andet i Ringsted, inden at den faste forbindelse over Femern Bælt åbner, formodentlig i 2028. Så Banedanmark er faktisk lige gået i gang med at kigge på nogle indledende øvelser derop. Så har jeg ikke mere. Godt, og ellers så venter vi lige med spørgsmålene til allersidst. Nu vil jeg give ordet til DSB. Ja. Jeg hedder som sagt Margaret, og jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeres tog kommer til at køre her fra Nykøbing, mens Claus er i gang med at ødelægge det hele mellem Næstved og Ringsted. Vores tog fra Nykøbing, dem kører vi op til Næstved og videre op til Køge station. Der returnerer vores tog og kører tilbage til Nykøbing. Under de tidligere år, der har vi jo haft tog, der kørte direkte igennem hele vejen over Lille Syd til Roskilde og videre til København. Det kommer vi ikke til at få denne her gang. Og det er fordi, at strækningen mellem Køge og Roskilde er blevet ibrugtaget med det nye signalsystem. Og det kræver, at alt det materiel, der kører på den strækning, at det er ombygget med det nye signalsystem. Og det er vores ikke. Så I kommer til at få en periode, hvor I kommer til at blive kørt op til Køge, og vi så beder jer om, hvis I for eksempel skal hurtigst muligt til København, og så stige om til S-toget på Køge station. Helt som normalt, som I er vant til, så er det sådan, at vi kører i to forskellige køreplaner. Vi kører i en køreplan, som ligger inden sommerferien, og efter sommerferien, og så kører vi i en sommerferie i køreplanen, fuldstændig som I er vant til, men det kommer jeg tilbage til her lidt senere. Alt det materiel, I kommer til at støde på her fra Nykøbing, bliver med ME og 4 dobbeltdækkervogne. På strækningen Køge-Roskilde, der bliver vi ved med at køre med Desivo-togene, og det er således, at de kører jo så til Køge og vender, og der har vi omlagt køreplanen på den strækning en lille smule. Ikke ret meget, men det er jo mere for at sikre korrespondancerne på Køgestationen, både til jeres tog til Nykøbing, men også til lokalbanen og hvad vi nu ellers vender til på Køgestationen efterhånden. Selve køreplanen, der kommer til at ligge før sommerferien og efter sommerferien, den kommer til at bestå af to tog i timen, der kommer til at køre her fra Nykøbing. Vi kommer til at køre det klassiske stopsystem, og vi kommer til at køre med et hurtigt system. Hurtigt systemet kører eller standser kun uden for myldretiden på Vordingborg, Næstved og Haslev station. Men i myldretiden så har vi så lidt flere stationer med op mod Næstved for at sikre, at alle kan komme med toget på arbejde. Udover de to tog, der kommer til at køre i timen hernede fra, så har vi også lokalt mellem Næstved og Køge
der kører vi myldretidstog, 3 styks om morgenen og 3 om eftermiddagen. De myldretidstog, de kommer til at standse på alle stationerne på Lille Syd. Og det har simpelthen noget at gøre med, at når vi kun kører de 2 systemer her fra Nykøbing til Køge, jamen så er det sådan, at de små stationer mellem Næstved og Køge, de kommer lige pludselig til at gå fra halvtimesdrift til timedrift, hvis vi ikke gør et eller andet for at bøde der. I begge køreplaner, der vil det være sådan, at når I ankommer til køgestationen, så er der 5-7 minutter skiftetid til S-tog, hvis man vælger at rejse den vej. På køgestationen, der har vi aftalt, at vi altid ankommer i sporene 4 og 5. Og det betyder jo så blandt andet, at I slipper for at skulle op og ned ad trapper. Efterhånden er der en del ballade på køgestationen med op og ned ad trapper og elevatorer, der ikke fungerer og sådan noget. Men det slipper vi altså for. Der er det bare lige over på den anden side af perronen, eller lige over stationstorvet. Og så til S-tog. Efter kl. 20, der er det sådan, der drosler vi så ned fra 1-2 tog i timen. Lille Syd, der kan man sige, at som jeg nævnte før, for dem, der skal til Lille Syd eller rejser fra, i morgenmyldretiden og eftermiddagsmyldretiden, der har de så halvtimesdrift. Uden for myldretiden har de små stationer, ved undtagelse af Haslev, kun timedrift. Til gengæld i myldretiden, så vil Haslev så komme til at prøve noget nyt med 3 afgange i timen. Ja. Køreplanen i sommerferien. Det er sådan, at normalt så skifter vi jo altid køreplanen i sommeren. 6 uger med sommerkøreferieplan. Det gør vi også denne her gang, men det har ikke noget at gøre med, at det er sommer. Det har noget at gøre med, at nu bliver der så arbejde på Næstved station. Arbejderne på Næstved station gør, at vi kun kan være på stationen med 1 tog ad gangen. Og derfor er vi så nødt til at gå ind og justere en lille smule i køreplanen. Udover selve justeringen på køreplanen, kommer vi også til at lægge lidt flere standsninger ind mellem Næstved og Køge. Og det har jo så noget at gøre med, at ved det vi nu kun har plads til 1 tog på Næstved stationen ad gangen, jamen så er vi nødt til at fjerne de myldretidstog, der ligger lokalt mellem Næstved og Køge. Så kunderne for eksempel på Herfølgestationen vil ryge ned på timedrift hele døgnet, og Næstved Nord, dem der skal mod Køge, de ryger også til timedrift. Jeg har taget nogle udkast med af køreplanerne, og egentlig vil jeg ikke begynde at gennemgå dem så tæt, fordi det er jo sådan, at vi er så langt fremme i planlægningsarbejde, at I faktisk alle sammen på nuværende tidspunkt kan slå op i rejseplanen og se, hvordan netop jeres tog kører, og hvad jeres muligheder er. Fordi det er jo det, der er lidt interessant ved den her sporspæring, det er, at vi har så mange muligheder og måder, I kan rejse på. Altså, der er jo muligheden at tage over Køge videre med S-toget ind. Der er også muligheden at tage toget til Næstved og skifte til bus og ind den vej over. Jamen, der er en hel buket af muligheder, faktisk. Søren kommer lidt ind på noget med rejsetider bagefter. Det, vi kan se her, det er de 2 systemer, der kører fra Nykøbing. Jeg har bare taget systemtimerne i myldretiden. Der har vi så hurtigtoget, der kører herover. Der har det så standsninger ved alle stationer frem til Næstved, og så videre mod Køge standser det kun i Haslev. Uden for myldretiden, der er det så, det bliver noget bedre. Der standser vi kun i Vordingborg, Næstved og Haslev. På Køge stationen kan I så se, at når I tager det hurtige tog mod Køge, jamen så er der 5 minutter skiftet tid til S-tog, og 7 minutter resten af tiden. Vender vi den om, og så siger, jamen nu skal I så hjem fra København.
så er muligheden, hvis I vælger at tage den her vej, jamen et S-tog i minut 54 fra hovedbanen giver en meget, meget fin forbindelse i Køge til hurtigtoget, som så kunne standse i Haslev og så videre hernedad. Læg mærke til her, Lundby har ikke standsning i myldretiden mod Nykøbing, hvor de herovre i myldretiden har standsning mod København. Men det er altså noget køreplan teknisk, fordi at lige så snart vi ruder ind og skal køre på Lille Syd med kun et spor, det er lidt de mulige kunst med, hvor meget vi kan have liggende der. Jeg ved godt, der er mange, der måske ikke er alt for glade for S-togsmodellen, men der vil jeg skynde mig at sige, at vi, hvis man selvfølgelig går ud fra, at man vælger at tage med det hurtigste tog, med hurtigtog fra Nykøbing til Køge, jamen så ved S-tog, at I kommer så minut 45 og skal med S-toget, og der har man, er man i fuld gang med at forsøge at gøre togene så lange som muligt i det omfang, det er muligt. Udover det, så må vi så også sige, at vi har haft et rigtig, rigtig godt samarbejde med Movia omkring buslinjerne omkring Næstved station og sydpå. Ligeledes lokalbanen her fra Nykøbing vil også blive tilpasset. Så alt i alt et godt samarbejde over hele linjen faktisk. Sommerferien, der har I stadigvæk jeres to tog. Og ja. Og i sommerferien her, der har I stadigvæk jeres to tog. Og det eneste, der sådan set er den store forskel, det er, som jeg nævnte før, at der kommer lidt flere standsninger mellem Næstved og Køge. Men ellers er det nogenlunde det samme. Og der er det jo så fordi, at der arbejder vi så på Næstved station, eller rettere sagt Claus, han arbejder på Næstved station, således at vi er nødt til at omlægge køreplanen lidt.
Thank you.
Og så vender vi tilbage til sidste weekends store begivenhed i Nykøbing Falsterhallen, Thor Masters, det store internationale brydestævne. Vi skal se finalekampen med Bisold Tannov. Han kommer fra Herning, men bor i øjeblikket fast i Nykøbing, hvor han også træner i det nationale kraftcenter i brydning. Og han skal dyste mod den svenske topbryder Alex Kisidis. Ja, men det er
2019, og så skal give ham for pokker med pas, der har chancen for at kvalificere sig til OL i Tokyo. Number 2, 7 minutes,
Det var, hvad vi kunne byde på i denne her udsendelse. Her ser vi luftbilleder fra Nordfalster mod Storstrømmen, og hvis man er heldig, kan man lige ane Storstrømsbroen om lidt. Vi er tilbage på mandag kl. 22 med de lokale nyheder her fra TVM, Lolland Falsters Lokal TV. Tak for nu og på gensyn.